Så har jeg 5 minutter. Okay, det vil være virkelig fedt. Tusind tak. Okay, min første spørgsmål, det er, tror du, at Kina har mulighed for at indhente TSMC, selvom de er langt bagud nu? Ja, det er et spørgsmål om tid. Altså på et eller andet tidspunkt har de nok mulighed for det, men jeg vil tro, at før de har helt indhentet TSMC, der vil der gå en del år. Ja, er det på grund af deres teknologi og deres sådan spionteknologi, tænker du? Nej, det er simpelthen fordi, at teknologien er så kompleks, at det er ikke bare noget, man bare gør. Der er ikke andre firmaer, som på en måde kan indhente TSMC. Det har noget med kompleksiteten af teknologien at gøre, det har noget med kompleksiteten af forsyningskæden at gøre, og det har noget at gøre med, at de der eksportkontrolforanstaltninger, især fra USA, som så også trækker jer over til hele verden, så Kina kan simpelthen ikke få det samme slags udstyr, som alle de andre kan få, især TSMC. Og derfor skal de selv bygge nogle ting helt fra bunden af, og det tager simpelthen tid. Mm. Der er altid to aspekter med Kina. Kan Kina indhente TSMC på almindelige kommercielle vilkår i de næste 5 år? Tror jeg ikke. Er jeg meget overbevist, det kan ikke. Kan Kina smide noget på markedet, som er en konkurrenceprodukt til TSMC, og som er stærkt subventioneret af den kinesiske stat? Måske. Hvor lang tid tror du, vi snakker? Det aner jeg ikke. Nej. Det kommer også lidt an på, hvad man vil propagandamæssigt, og hvilken slags det er. Altså man har set det med de der Huawei-telefoner, at de har noget avanceret chips. De er bare ikke lavet på kommercielle vilkår på den måde. Så det bliver et spørgsmål om, hvad vil man vise, og hvad vil man kunne. Det vil være ikke nemt for Kina at tage den der marked, som de mest avancerede chips har inden for de næste 5 år. Det tror jeg sådan lidt på. Ja, okay, men så har jeg et spørgsmål, der hedder, om du tror, at relationen mellem Taiwan og Kina, hvordan tror du, den bliver ændret i forhold til, at USA prøver at så tiltrække en stor del af den her produktion? Det tror jeg ikke, det bliver nævnværdigt ændret på den måde. Og det er nogle forskellige grunde. Det der relation mellem Kina og Taiwan, det er jo bare, at altså hvis du kigger i historien, så er det jo en ting af revolutionen i Kina, som har sådan mere eller mindre tilfældigt ført med, at Taiwan bliver noget ekstra. Dermed at Chiang Kai-shek har trukket sig tilbage på øen og sådan noget, og så har det udviklet sig derfra til 2 forskellige ting. Men TSMC har jo aktivt en indsats til at bygge noget fabrikker, begge i USA og i Europa. Og det hænger også med sammen, at TSMC er jo, selvom de er tæt på den taiwanesiske stat, så er det stadig en kommerciel virksomhed. Så de vil gerne have deres æg i flere forskellige kurver. Og Taiwan har stadigvæk, altså der er stadigvæk nye, og de måske de mest avancerede fabrikker er stadigvæk på Taiwan. Så jeg tror ikke, det har den store indflydelse på det forhold. Det er en historisk ting og en prestige-ting for Xi Jinping. Og det er hovedgrunden af det. Det der med halvleder, det er bare lidt en lille bislag, vil jeg tro, i det her spil. Og det der med, at Kina kan snuppe Taiwan, og så har alle de der fabrikker, den tror jeg heller ikke på. Fordi det er så nemt at sabotere sådan en fabrik. Altså, de kan ikke bare tage over, og så lade fabrikkerne køre videre. Altså, hvis det er en voldelig overtagelse, en militær overtagelse af Taiwan, så går det i stå. Ja, så kommer det ikke til at blive produceret mere. Ja, i hvert
fald i en godt stykke tid. Ja. Og hvad tænker du om det her med, at de her forskellige nationer, for eksempel også USA, de laver den her CHIPS Act? Har det nogen indflydelse på TSMC, at der kommer lige pludselig andre aktører, der bygger i USA? Nej, fordi at, det tror jeg ikke. Altså TSMC vil jeg på en eller anden måde de akter til at bevare deres markedsandel og deres teknologiske forspring, de nu har i den her branche. Og om de har den i USA eller Taiwan eller Europa, det er de ikke helt ligeglade med, men det er sådan set underordnet for dem. Så de vil jo udnytte de der chipsektor, det gør de også i Europa og USA, vel, at bygge nogle fabrikker, hvor de får ordentlig skatterabat. Så de kommer til at spille med og udnytte de der chipsacts. Det gør dem ikke ondt i første omgang i hvert fald. Nej. Så kommer der konkurrence på, og så kan de godt gøre lidt ondt på den måde, men det er ikke. Altså, de prøver også at udnytte det alle steder, hvor der er en chipsact, så vil de gerne have noget af de der subventioner, som chipsact nu giver. Det vil de udnytte, hvor de kan. Ja, og så det kan jeg 100% godt følge af. Og så har jeg så et spørgsmål i, om der sådan findes andre produkter i verden, som har sådan den samme værdikæde, som for eksempel mikrochippen har. Sådan, kan du komme på nogle produkter? Og hvis ja, hvilke så? Nej, altså der jeg er jo, jeg ved noget om mikrochips. Jeg er ikke en, altså om økonomi og forsyningslinjer, der er jeg ikke ekspert, så der du spørger nogle andre om, som har lidt mere overblik over andre brancher også. Men fra chipbranchen kan jeg sige, at og hvis man læser sig så lidt omkring, så er det en meget unik branche, fordi at kompleksiteten er simpelthen så stor. Ja. Det har du ikke i andre brancher. Og der er ikke andre brancher, hvor en fabrik koster 10-20 milliarder dollar, som er trods alt den største private investering, som verden har set. Så jeg tror umiddelbart ikke på det. Og forsyningskæden er simpelthen også sådan, at du har så mange, der skidt, fordi teknologien er blevet så kompleks og kompliceret, at branchen går igennem enorme konsolideringer. Der var der for 15 år siden var der en konkurrence mellem 10-15 forskellige virksomheder, som kunne levere et produkt. Så er der måske kun 3 virksomheder tilbage nu i rigtig mange af dem. I nogle tilfælde er der nogle monopolvirksomheder, som der er kun én virksomhed i verden, som leverer afgørende udstyr til at fabrikere leading edge chips. Så jeg tror ikke, der er mange andre brancher, som i hvert fald ikke som laver en masse produkt, som det kan godt være, at du har nogle enkelte forsvarsindustrien eller sådan noget, som jeg ikke kender noget om. Men til at have en produkt til sådan en consumer-market-produkt, det tror jeg ikke rigtigt, det findes. Men igen, det er ikke min ekspertise at kigge rundt og på forsyningslinjer af forskellige produkter. Ja. Som er bedre til. Jeg har også lidt sådan overordnet spørgsmål, som tænker var ret spændende at spørge en som dig, som er så ekspert inden på det her område. Om sådan, hvad er det mest avancerede, som mikrochippen er blevet brugt til? Det kommer virkelig an på, hvilken vinkel du kigger ind på. Altså, du kan jo bare sige, at det der er det største hype omkring i øjeblikket, det er kunstig intelligens. Og det er også der, du skal bruge de mest avancerede mikrochips. Så i øjeblikket er det nok kunstig intelligens i alle dens udskygninger, som er jo fra ChatGPT til selvkørende biler og alt de her ting. Men de store datamængder, som du har i sådan omfattende sprogmodelbaserende kunstig intelligens, er sådan noget ChatGPT og sådan nogle systemer. Det er også, har det jo sådan set alt datacenter og backbone
til hele internet og cloud services og sådan noget. Det tror jeg i øjeblikket er det, og så du finder alt muligt nicheområder i robotverden og andre ting, men bund og grund vil jeg gætte på, at kunstig intelligens, ChatGPT, den slags systemer, de bruger i hvert fald mest regnekraft i øjeblikket. Og hvad tænker du sådan i forhold til, at der er så mange krige og handelsændringer i verden, og den her relation mellem USA og Kina, det her med, at alle prøver ligesom at skabe deres egen produktion i forskellige lande, når der er tale om et produkt, som er så dyrt og så avanceret. Tror du, det vil give mening, og er det overhovedet muligt for så mange forskellige aktører på markedet, og måske få en større markedsandel af den store markedsandel, som TSMC har i øjeblikket? Ja, men altså markedsandel er jo en andel, så det kommer altså af størrelsen af den samlede marked skal jo vokse, hvis de skal overholde deres volumen, og så vil andelen jo sandsynligvis på et eller andet måde svinge lidt, fordi der kommer nogle flere aktører på banen. Men altså hvis du kigger på, hvad der bliver bygget, så er det jo altså 3 virksomheder, som deler markedet af avancerede, altså de mest avancerede chips, det man kalder leading edge chips, som deler det med hinanden. Og det er Samsung og TSMC og Intel. Ja. Og de har en vis markedsandel. Men nu snakker vi chipproduktion. Hvis vi kigger så på chipvirksomheder, så er der mange virksomheder, som laver chipdesign, som Nvidia, som laver. Altså det er TSMC, der producerer Nvidia-chips. På den måde får du jo sådan lidt, og så kan man, så 2 måder at argumentere på. Ja, med al den store kunstig intelligens, der kommer, og så bliver verden mere og mere chipsulten, og så er der simpelthen plads til alle, og vi kan bare producere chips, når alle de der fabrikker er færdige, som man bygger nu, og som man planlagt nu. Så kommer der mere, så har man brug for mere chips, og det er faktisk godt, at vi får de der chips alt mulige steder fra, og flere af dem, fordi de kan alle sammen gå ind i kunstig intelligens og andre produkter. Og så er den anden måde, man kan argumentere på, hvis nu alle bygger chipfabrikker, og i øjeblikket er der jo lige nu, der er nok ventetider, hvis du bestiller noget Nvidia-chip, men vi er i øjeblikket ikke i den store chipkrise længere. Men hvis du lige pludselig forøger volumen, så bliver der muligvis mere udbud end efterspørgsel. Det vil sige, at priserne falder, og på et tidspunkt så har vi simpelthen for mange chips, og så har vi en overproduktion af chips. Det er de 2 scenarier, man kan kigge ind i. Og hvilken der kommer til at udspille sig i fremtiden, det er vist super svært spå. Nej, det er også lige det her, jeg spurgte om, eller vil spørge dig om i forhold til overproduktion, men det svarer du virkelig godt på. Så mit sidste spørgsmål, det er, om du tror, at mikrochip kan få så stor betydning, at den vil få indflydelse på verdensfreden? Og det har allerede indflydelse på verdensfreden, de der mikrochips. Altså sådan i forhold til en varm krig, tænker jeg? Ja, det tror jeg ikke på den måde. Det har indflydelse på verdensfreden, fordi at du er nødt til at holde den balance i gang. Så hvis der er nogen, der har ikke nogen mikrochips, så bliver de meget, meget sårbare, fordi i alt, hvad der hedder våben og forsvarsteknologi, der er en masse mikrochips i. Og det hænger sammen med, at det er fuldstændig lige meget, hvor mange kanoner og artillerigranater og raketter du har. Det der kommer an på, det er, om du kan ramme noget med den. Og din sandsynlighed for at ramme noget med den stiger, jo mere elektronik og intelligens du har bygget ind i din våben.
våbensystemer. Det er meget groft og forenklet. Så hvis du ikke har nogen intelligens i dine våbensystemer, så skal du måske bruge 1000 bomber til at ramme dine mål, og hvis du har intelligens bygget ind i dine våbensystemer, så kan du måske nøjes med 2 bomber til at... og det er ikke noget tal, som man bare har fundet på. Det er noget erfaringer, de har lavet i start og midt i Vietnamkrigen, hvor de har begyndt at bygge elektronik ind i... Jamen lige præcis, jeg har nemlig læst den her bog af Chris Miller, hvor han også lige præcis udsiger det her. Ja, og det er sådan set, derfor har det jo sådan set indflydelse på verdensfreden, fordi det er jo på et eller andet måde en slags oprustning og en slags ting, som holder våbenbalancen på en eller anden måde i en vis ligevægt. At alle har chips til deres systemer, og ingen har monopolen af chips. Og det er også det problem, USA har med, at Kina får for meget muligheder til at producere de avancerede chips, fordi Kina har gjort det før, at de har altså taget over nogle områder, for eksempel sjældne jordarter, mineraler eller metaller, sjældne jordarter. Der har de altså taget verdensmarkedet over igennem, at de producerer det. For det første kan de producere lidt billigere, for det passer ikke så meget godt på miljø. Og for det andet, så subventionerer de. Så kommer de kinesiske produkter på markedet til en billigere pris. Så skal alle andre, som gør det til kommercielle vilkår, de skal så lukke, fordi de kan ikke opretholde en virksomhed, fordi at de kinesiske varer er simpelthen bare billigere, end de kan producere dem til. De andre kan producere dem til. Ergo lukker de, og så har kineserne monopol på det. Og det kan USA og den vestlige verden ikke tillade sig. Så derfor vil jeg have de der Chips Act. Okay. Det er den store grund af det. At man vil forhindre, at Kina oversvømmer markedet med billige chips, og så får en monopol bagefter. Så det vil sige, det er dem, der kommer til at vinde den her overproduktionskrig i sidste ende, fordi de kan producere billigere? Ja, hvis Kina nej, det er ikke. Altså for Kina er det jo det der er humlen i det, at Kina har ikke brug for at kunne producere billigere. Fordi de kan subventionere, hvad de har lyst til. Altså, de kan bare putte penge. Den kinesiske stat kan bare putte penge i at subventionere det. Som de har gjort med det, som de i øjeblikket, nogen siger, også i gang med elbiler, hvor de i princippet gør det, at de oversvømmer markedet med billige produkter. Alle andre går konkurs, som laver de samme produkter, og så har de en monopol til sidst, så kan de skrue op med priserne. Alle kan sætte nogle betingelser, som du skal opfylde for at få overhovedet lov til at købe de der produkter. Okay. Det er noget, Kina har gjort i en del områder, og der er man super bange for, at de gør det også i chipsområder. Ved du hvilke nogle områder, der for eksempel har gjort det indenfor? Ja, det er for eksempel råstoffer. En del råstoffer, for eksempel sjældne jordarter. Ja. Der er det meget tydeligt og meget godt eksempel. Man er jo i øjeblikket, kigger man meget på, hvordan det er med elbiler. Der er USA og også EU er i gang med at undersøge, om det kan virkelig lade sig gøre, at kineserne kan sælge de der elbiler til de der priser, og hvis og der kommer nok sandsynligvis noget 12 foranstaltninger, og så er der en del andre produkter, hvor kineserne har gjort det. Jeg vil ikke bruge mere af din tid, Jørg. Tusind tak for dit interview her. Det var fint. Det er SAP, du skriver, eller hvad? Det er lige præcis SAP, jeg skriver, ja. Okay. Godt. Jamen, held og lykke med det. Det var fordi, jeg blev inspireret af din artikel i Nordea Invest, nemlig. Det er derfor, jeg skriver om det. Så tænker jeg, så må jeg snakke med dig. Er det mest den politiske, økonomiske del af det, eller hvor er du hen? Det er sådan i forhold til erhvervsøkonomi, og så man skal sådan analysere TSMC, ikke? Og så også lidt i forhold til
sådan der, hvordan det sådan, de påvirker samfundet, og sådan med globalisering, og sådan her lidt med Kina og sådan noget nemlig. Okay. Godt. Det lyder spændende. Tusind tak for det. Du må have en fortsat god dag. Held og lykke med det. Godt. Tak for det. Hej. Hej.